På konferencen Feel den 22. februar har du mulighed for at lære, hvordan Jesus håndterede og brugte sine følelser. Følelserne motiverede Jesus til at handle. Flere gange i evangelierne, så læser vi, at Jesus fik inderlig medfølelse. Hver gang det skete, så blev han bevæget til at handle og gøre godt. Følelserne hjalp Jesus med at navigere i sine relationer. Da Maria og Martha mistede deres bror Lazarus, så græd Jesus sammen med dem. Hans tårer viste, at han forstod deres smerte, hvilket førte til en dybere tilknytning til dem. Nu har du mulighed for at lære mere om den helt afgørende rolle, følelserne spiller i dit liv som kristen. Den 22. februar, så afholder Relationer Først konferencen 4. Her giver teologer, psykologer og terapeuter fra ind- og udlandet, der klare svar fra både Bibelen og psykologien. Bestil din billet inden 24. december og spar 100 kroner. Bestiller du inden 1. februar, så får du sidste års konferencemateriale med helt gratis. Læs mere om konferencen 4 og køb din billet i dag på relationerførst.dk. Håber vi ses.